Hej alle sammen og velkommen. Goddag. I dag skal vi spille Minecraft, som I nok har set. Vi laver en ny verden, som hedder YouTube. Så vi kan kæmpe det den, og ikke kommer til at lave inde på den. Og det er sådan, den vi primært optager på. Ja, det er nok den, vi kommer til at optage på. Så skal vi bare komme i gang. Ja, så trykker vi. Så er vi i gang. Og vi har ellers lige optaget en video, men Airshow er nogle gange lidt irriterende, og så gad den ikke at optage. Men det gider vi ikke tale mere om. Ja. Vi havde lige så god start. Mm. Vi håber, vi får en bedre en nu. Så, klip. Væk. Kommer du? Ja. Du er så langsom. Ja, det er en del af min personlighed. Det er ikke lige så flot her, som sidste kom. Men her kunne man jo bygge ind i et bjerg. Nå ja. Kunne vi det? Jo, kunne man i hvert fald. Skal vi gøre det? Ja. Kommer du, eller hvad? Ja, jeg har vist lidt problemer med at komme ind, men du går bare rundt og begynder at fælde lidt træ og sådan noget. Du kan ikke komme ind. Det kan man også sige. Jeg lukker lige. Prøv vi går ind igen. Ja. Det hjælper du. Men det er opstartningsproblemer, det. Ja, det gør den faktisk altid. Så er jeg inde igen. Og du kan også komme ind på. Sådan. Sådan. Så er vi i gang. Ja, mand. Jeg hugger træer med de bare næver med det. Du ved bare ikke, hvor stærk jeg er. Nej. Prøv lige at se den her stærke satan. Hurra. Maddie! Er du kommet? Den her mega seje mand. Maddie med manga-højde. Jeg går videre til det næste træ. Det er spændende. Ja. Hvad skal vi egentlig lave herinde? Skal vi ikke bare starte med at bygge et hus? Ind i bjerg. Ja. Net, der ser mega pænt ud, og så har vi direkte indgang til en mine og sådan noget, så gør vi også minen pæn. Så skal vi bygge alt muligt andet. Vi egentlig ikke skal bruge til noget, der bare til pynt. Ja. Kofarm og sådan noget. Det er altid godt. Det er altid godt. Kravler lige op i træet. Det kan du bare ikke gøre, Julius. Jo, jeg er så stærkere end dig. Tror jeg ikke på. Se, jeg har hugget et helt træ nu. Ved du hvad? Det har du bare ikke. Ha! Au! Haha! Hvorfor lyder du som en ond videnskabsmand? Fordi jeg er en ond videnskabsmand. Og mig og Mathias, vi er så glade. Ved du hvorfor? Nej. Ved du ikke? Hvorfor er vi glade? Det burde du da vide. Men hvorfor er vi glade? Det er det, jeg ikke ved. Det er fordi, at den nye opdatering er kommet. Nå ja. Så nu er der endelig hoppers. Nej, Mathias, vi stener det her spil alt for meget. Det burde vi slet ikke gøre. Det er skadeligt for helbredet. Det er det sgu ikke. Se, skal det bare være lige der, eller hvad? Ja, Julius, jeg har faktisk noget til dig. Hvad har du En til? lille overraskelse. Prøv lige at kigge. Kig, Julius. Kig på mig. Hvor er du henne? Er du klar? Kig væk. Nu må jeg godt kigge. Og væk med den lille grim. Nej, jeg fik den. Så er der den bare et nyt sted, hvor du aldrig finder den. Og hvis, jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg er helt vildt snottet. Bare lige hvis I opdager det. Så derfor. Det er ikke Mathias, det er mig. Nej. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg lyder rigtig dum på videoer. Og det ved jeg også godt, jeg har. Jeg lyder bare rigtig generelt dum på dem. I lige måde. Nej, du gør ikke, Julie. Jeg lyder dum på dem. Vi skal have noget mere træ. Jeg er i gang. Er du? Ja, du skal lige få 13 stykker opkast. Lige om lidt så 14. Okay, jeg kan ikke lide opkast. Det er der ikke. Jeg har sat et crafting table. Jeg er næsten nede. Sådan der. Og er det planker, du skal bruge? Begge dele, så vi også kan lave charcoal. Så du må ikke lave det. Nej, jeg har fundet kul her.
Det er sådan set fint med mig. Og jeg har opdaget en cave. Har du? Ja. Hvorhen? Der. Prøv lige at sætte den der blomst for den der så. Ui, så kan vi se, hvor vi skal være. Så kan vi altid se, hvor vi bor henne. Og jeg er lige den første til at skaffe mad. Yay. Fik du det? Ja. Jeg er Så kan jeg simpelthen... give det til min lærer. Så bliver hun lige Ej. pludselig rigtig glad for mig. Ej. Jo. Ej. Jo. Skal det ikke gives til mig, hva'? Nej. Du har jo... Det synes jeg vist nok lige. Lad nu være med at gå ind foran din Ses. der. Jeg har ikke nogen nejernspade. Hvad der er så sjovt, hva'? Din klods. Kan du ikke hjælpe? Nej, men jeg har ikke... Så lav en. Eller... Det var en mulighed. Ja, det var det vist. Hov. Så skal vi også lave sådan en overdådig bro herhen til. Ja, så bliver det bare mega flot. Mega flot. Mega flot. Nu er det godt. Nå. Okay, jeg er sur. Jeg er ikke så... Lille sur. Vi kan bare komme videre med mig. Det er det, jeg er i gang med. Det lyder godt. Jeg hugger lige en højere. Så vi har et højt bjerg, som ligger højt oppe i bjergene. Ja. Men, vil du ikke gå hen og udforske den der cave? Ja, det kan jeg godt. Husk at tage nogle fakler med. Jeg har allerede nogle. Det kan jeg lige lave i hvert fald. Ja. Bum. Så vil jeg så prøve at udgrave alt Var det den her. herhen, eller hvad? Ja. Du er oppe på bjergets side. Den mod højre. Og hvordan skiften har du tænkt dig, at jeg skulle komme derhen? Det havde jeg faktisk tænkt mig, at du selv skulle finde ud af, men... Okay, så, lige, så nu kommer min familie. med lidt skills her. Mathias er hjemme med mig lige nu, hvis I er i tvivl. Skills. Se, der. Skiller lige helt Der er også en derovre. Nej. Hvis I hører nogen lige nu, jeg ved ikke, om I kan høre det, men det er min mor. Tror jeg ikke, det kan. Ved du hvad? Nå. Det tror jeg. Det lyder da godt. Og din mening, ikke? Den er bare så fuldstændig lige meget. ligegyldig. Jeg laver lige sådan en vej derover. Ja, Nej, jeg kan ikke nå derover. Sådan. Nu kan jeg. Nej! Nu kan jeg. Hey, jeg har fundet... Nej, det var ikke en cave. Hvad var det så? Det var bare sådan et hul ind i bjerget. Så. Nej, der tror, er du der ikke går vej. for Jeg er langt. allerede gået forbi den. Har I lavet popcorn? Ja, Ja, Okay. men du skal lige være stille, fordi vi optager. Okay. kommer med ned. Øj, den er bare lang og tynd. Mhm. Jeg tror, du slutter nu. Ja, den er død. Der er kul. Ja, Det wow. kan vi faktisk ikke bruge til særlig meget, men jeg mener det. Har du noget? Ja, allerede? Var der en cave længere hen? jeg er ved at blive disconnected. Jeg får ikke noget af kullet, Hvorfor er du ved at blive disconnected? fordi det bugger. Wow, det lægger helt vildt. Disconnected. Kan du komme ind igen? Ja, nej. Kan du ikke? Skynder mig ind. Sådan der. Så. Wow, hold da op. Wow, det lægger. Det var da helt vanvittigt. Det lægger så meget, at jeg helt røg ud. Ja. Det var da vildt. Prøv lige at gå igen. Sådan. Kan du komme ind? Ja. Nu lægger det. Det var da dejligt. Mm. What? Jeg er ikke så vild med ham der. Var det ikke nogen længere hen? Nej. Sikker? Rimelig sikker. Den er egentlig der. Nå, den havde jeg ikke set. Du går bare hen og udforsker det, men bare husk at finde tilbage. Jeg kender din stedsans. Nej, jeg har virkelig dårligt sted sådan. Det er min søster, I kan høre. Desværre. Hvad skal man have brugt søskende til? Nej, de er rar nok. Nej, Ja, sådan noget må man ikke sige ud. Det må du virkelig ikke. det må jeg. En eller anden dag, så bliver du rigtig glad for hende, fordi hun giver dig en eller anden mega sød gave.
Giv mig en gave, så er vi venner. Så er Det var tiden egentlig gået. det. Lige godt når gøre. den her kæft, den er blind. Vi ses. Ja. Hej hej. Hej.